Поздравляю! Mester sidst i 2016. Hun har ikke gjort så meget væsen af sig i dag, men hun forsøger åbenbart
og køre en lang spurt hjem. Og lad os så se, det er Victoria Lund. Jeg tror, det er Victoria Lund, der kommer, der bliver dansk mester. Så det gør hun, Victoria Lund bliver dansk mester. Der vil jeg færdig sige, som jeg så det, men Victoria Lund fra Kølesyberen. Mine damer og herrer, boksemedaljevinder i Dame Elite Landevejscykling 2020, repræsenterende Francesca Sjø, mine damer og herrer, Cecilie Utrup! Og det er Danmarks Cykelunions formand, Henrik Jes Jensen, som giver sin medalje, giver medaljen til Cecilie Utrup. Og det er borgmester her i byen, der giver blomsterne. Mine damer og herrer, Cecilie Utrup, bronzemedalje. Og sølvmedaljevinder er nu 2020 tidligere dansk mester. Mine damer og herrer, tag godt imod Julie Leth! Og så, mine damer og herrer, et stort øjeblik for en ung kvinde. Det er anden gang, hun prøver det. En øredørende bifald, mine damer og herrer, til Eva Norsgaard Jørgensen! Det synlige bevis, Dannebrogstrikoten. Og der er Danmarks Cykelunions guldmedalje, der er Danmarks Idrætsforbunds officielle guldmedalje. Og der er blomster fra borgmesteren. Og så Lavberg Hansen. Og der er flere gaver. Der er nemlig et tissue til den danske, nykårede danske mester. Emma Norsgaard Jørgensen. Og der er også gavesæk fra sparekasse, fra Middelfart sparekasse til Cecilie Utrup, til Julie Leth og naturligvis til Emma Norsgaard Jørgensen. Jeg har været først med regn nok i dag. Mine damer og herrer, mine damer og herrer, så er vi til det store og tidlige øjeblik, hvor vi skal afspille den danske nationalmelodi.
Ja, tak. Tak til borgmesteren, tak til Danmarks Cykelunions formand, og ikke mindst tak til de tre verdensklasse atleter, som gav os dette forrygende cykelløb med en meget fortjent Emma Norsgaard, som løb med æren og lavværdet. Og mens vi venter på det endegyldige resultat i smageren godt. Ja. Jeg tænkte nok, du fangede den. Så er vi klar til det ærefulde øjeblik på medaljesættet i landevejscykling for ugen 19. Damer skal overrækkes. Mine damer og herrer, bronzemedalje går til Clara Sofie Hansen, repræsenterende DMK Mountainbike. Og der er bronzemedalje fra formand i Danmarks Cykelunion, og der er blomster fra borgmester Johannes F. Jensen. Og på andenpladsen, mine damer og herrer, tag godt imod Maria Bertelsen! Og så i stort øjeblik for en ung kvinde, repræsenterende Køge Cykelring, mine damer og herrer, et stort applaus til Victoria Lund! Danmarks Cykelunions formand, Henrik S. Jensen, der overrækker det synlige bevis, som altså betyder, at hun er dansk mester og kan køre i trikoen næste sæson. Der er også guldmedaljer. Henrik S. Jensen gør klar til at overrække guldmedaljen til Victoria Lund. Og Laura Kranz, der blomster naturligvis. Og så er der Laura Kranz, som overrækkes af borgmesteren og formanden i fællesskab. Og så er der også de store check fra Middelfart Sparkasse, som er en af de store sponsorer. Til Clara Sofie Hansen, også til Marie Bertelsen og til Victoria Lund. Mine damer og herrer, så er vi nået til det store ærefulde øjeblik til afspillelse af den danske nationalmelodi. Victoria Lund, Marie Bertelsen og Clara Sofie Hansen.